Vi havde gjort os mange tanker om at være værtsfamilie. Det er jo en stor beslutning at åbne sit hjem for en fremmed person. Vi valgte AFS, fordi de har styr på tingene, og vi følte os trygge gennem hele processen. Inden hendes ankomst var vi rigtig spændte og nervøse, men vi havde sådan en god mavefornemmelse. Vi drømte om en person, som ikke bare ville være en gæst hos os, men blive et nyt medlem af vores familie. Vi havde mange tanker om, hvordan hun bedst kunne blive sådan ligesom en del af vores familie. Vi lærte hurtigt, da hun var her, at det var de små ting i hverdagen, der gjorde en forskel. I vores tid som værtsfamilie har vi lavet flere ting sammen, end vi plejer. Vi har ligesom haft et fælles familieprojekt. Ved at se på os selv gennem hendes øjne, har vi lært utrolig meget om, hvad det er, der gør vores familie til noget særligt. Og det har givet os alle sammen en stor oplevelse for livet.